klokken 3 om natten, og vi er virkelig, virkelig trætte. Og nu skal vi til afsted med lufthavnen. Godmorgen. Nu er klokken lidt i 4, altså nu skal jeg til at stå op, så vi snart kan køre ud til lufthavnen. Hvis det er en, der ikke kan stå op endnu. Yeah. Klokken er nu 4:10, og jeg har lige fået taget noget tøj på og reddet mit hår. Og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan spise noget morgenmad, før jeg skal børste tænder og tage afsted. Så Musa, er du spændt? Ja, meget. Jeg glæder mig. Er du nervøs? Lidt, men jeg tror, at det kommer til at blive sjovt. Ja, det bliver simpelthen sådan en fed tur for jer. Ja, jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Ja. Vi ses, Vand. Det var en rigtig dejlig tur. Ja. Vi ses. Virkelig spændt, men jeg glæder mig også virkelig meget. Jeg er også lidt nervøs, men jeg tror, det kommer til at blive mega fedt. Og jeg glæder mig bare virkelig meget. Godmorgen. Klokken den er lige nu 4:15, og jeg har sat mig ind i bilen, så vi kan komme til Aarhus Lufthavn. Så nu sidder vi i bilen, og vi er på vej til lufthavnen, og vi glæder os mega meget. Og klokken den er hvad er klokken? Den er 3 cirka. Den er 3. Okay, den er faktisk 4. Nå, men det bliver mega fedt, at vi glæder os vildt. Okay, så nu er jeg lige ankommet til lufthavnen, og så skal vi egentlig bare derind. Halløj! Så er vi ude i lufthavnen, og vi skal mødes med de andre. Ja, og alle vores tasker og ting, de står sådan midt i det hele. Og klokken, den er by the way lige 5. Så det er mega dejligt. Jeg vil gerne ind i det der lejeland. Det kan sejt ud. Godt altså. Ikke om det gamle lejland. Hvad siger du til det? Der siger jeg bare, det skal hun ikke lige nu. Jeg har pakket min kuffer, og jeg kunne ikke lukke den, og min far han sad på den, og den kunne så stadig ikke lukke den. Og han vejer sådan 300 kilo. Og det er det allervigtigste nu. Det er, at det her det skal med hele vejen, og det skal boardingkortet også om lidt. Og der var jo lige på enkelte, hvor det lykkedes os at slippe af med pas, så nu gør vi det meget tydeligt. Find en lomme, hvor I har en lynlås. Og vær sikker på, at det er den samme lomme, I hele tiden bruger til jeres pas og jeres boardingkort. Så hold godt fast i det. Ned i den samme lomme hver gang og luk lynlåsen. Ikke? Det gik da godt. Så nu er vi lige gået igennem security, og Nora hun blev stoppet. Nora? Det var vildt nøjeren, jeg blev tjekket. Altså sådan, jeg synes det er så virkelig tjekket. Jeg plejer også altid at blive tjekket. Det er faktisk ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Ej, vi er lige kommet igennem et tjek inden, ja, det der, ja. Og jeg blev tjekket, og jeg kan ikke lide det, jeg synes det er så nøjeren. Men jeg klarede den. Så nu er vi lige kommet ind i security, eller vi skal hen til gaten. Og da vi skulle tjekke, så var der nogle mennesker, der var lidt sure. Så vi kunne ikke rigtig filme det. Men nu sidder vi her, vi kommer igennem, og vi har lige været ude og købe lidt slik. Så nu venter vi egentlig bare på, at vi skal boarde. Okay, Nora, hvor lang tid går der sådan, før vi skal boarde eller ind i bilen? Vi skal boarde, eller vi skal flyve om en 31 minutter. Jeg har fanget en fisk. En torsk, faktisk. Prøv at se den torsk. Vi skal altså derhen. Nu klapper hun mig på hovedet, som om jeg er en hund. Vi skal altså derhen. Nej, vi skal ikke. Vi skal. Nej, det er først. Nå, okay. Hvad skal vi nu? Vi er i gang med at boarde. Eller ikke sådan helt endnu, men altså ja. Ja, så går den vej. Så August, er du klar, eller hvad? Jeg er født klar. Nu er vi lige kommet op i flyet, og nu sidder vi og venter på, at vi skal tage flyet. Ja, det er fordi, at man skal spænde sin sikkerhedsside op og ned. Ja. Og det her, det er så, man skal tage sin egen maske på, før man hjælper andre. Og
det her det er en vest, den ligger under sædet. Så hvis man skal hoppe ud i et eller andet vand eller et eller andet, så skal man kigge den på, den der. Og så hopper man bare ud, og så kan man få sådan en fløjte i munden. Så kan man fløjte. Og ja, det tager pusten op. Nå, ups. Og så, så bliver man tjekket. Det var lidt ægget. Hej, vi er så klar. Vi skal flyve 3 timer. Og jeg skal sidde her i 3 timer. Hvad? Og vi er på landingsbanen nu. Nu er vi lige begyndt at flyve, fordi de kommer op i luften. Og ja, det er sjovt. Det er selvfølgelig kommer op i luften nu. Der er langt ned. Jeg får lige en lille, hvor vi ikke har sovet i nat. Hvad skal vi spille nu, Pia? Vi skal spille tog. Og hvem vandt? Det gjorde jeg. Og Så kom jeg. så du Nora viste mig den. Og så er du røvhullet. Okay, klokken den er 6:40. Og jeg er sygt træt. Jeg er også mega træt. Jeg kan ikke få min skruer. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Need you more for the night go crazy. Gotta do it, just meet me at the opposite. Der skal sådan et stykke stykke her. 8,5. Jeg har lige sovet, og vi skal sove med et kvarter. Det er ikke engang særlig sjovt. Og vi skal sove lige om lidt. 10 minutter, der skal sove. Eller der har middagslur i en time. Og så går det faktisk ikke særlig lang tid, før vi er der. Vi skal se, hvem kan lave den bedste dyrelyd. Starter med en gris. Start lige med mig. Okay. Hvem synes I var den bedste til at lave en gris? Det var flot. Det er Josefine. Andrea. Jeg kan ikke zoome. Hjælp. Sådan der. Det er Andrea. Og det er mig. Er du tilfreds med dit billede? Nu har vi lige sovet. Og nu der er vi vej nedad, så vi lander lige om lidt. Nu er vi lige kommet til Cypern, og nu skal vi tage ind i sådan en bus, så vi kan komme hen og hente vores bagage. Cypern. Ind i en bus. Og vi skal til at hen og hente vores bagage, og det er mega varmt. Og jeg har det varmt. Og jeg ved bare, så snart jeg kommer ud i solen, så bliver jeg bare sådan grå. Og så kralder min hud sådan af. Altså, det er virkelig varmt. Så jeg føler næsten ikke sådan, der er nogle steder, hvor det ikke er varmt. Og jeg glæder mig til at se hotellet. Jeg glæder mig sygt meget til at finde ud af, hvem vi skal sove med. Ja.
ikke. Det var det med. Jeg vil godt have min bukser af. Det vil jeg også gerne. Det er sygt varmt. Jeg vil bare gerne have shorts på. Nu er vi kommet ind i Cypern Lufthavn. Ja. Og nu skal vi til ind og finde vores bagage på sådan et. Og det er virkelig varmt. Det er sådan virkelig varmt. Altså, det er her ikke. Nej, jo, det er her. Okay, så nu er vi ankommet her på Cypern. Og vi er lige i gang med at få bagage. Og der er mange af os, der har bagage. Og det er sygt. Altså, det er sindssygt varmt. Ja. Vi har lige fået alle vores kufferter, og vi er lige kommet ud af flyet, og nu ved jeg faktisk ikke helt, hvad vi venter på. Vi venter på alle andre ret. Og hvad skal vi så bagefter? Så tror jeg, at vi skal køre hen til hotellet, hvis jeg gætter os, ja. Og så skal vi sætte vores ting på vores værelser, og så ved jeg ikke mere. Vi er lige gang med at få vores bagage. Og hvad venter vi på? Så venter vi på, at vi skal vi tage bussen derhen til... tror jeg. Vi skal i hvert fald hen til hotellet. Okay, så nu har vi lige fået vores bagage, og nu venter vi på alle andre får deres bagage. Og så skal vi gå hen til hotellet, hvor vi skal sætte vores ting, og så skal vi bare hygge os. Nu skal vi til vi skal til at finde vores bus, vi skal med. Nu går vi ud til bussen. Nu er vi lige ankommet til Cypern, og vi skal med den her bus hjem til hotellet, der sådan cirka tager en time at køre derhen. Og jeg skal simpelthen have den her trøje af, fordi det er alt for varmt, så jeg glæder mig til at komme ind i bussen. Venner, vi skal ud og køre en lille time nu, når vi kommer frem til hotellet, så er der frokost. Så er der måske pool bagefter. Der er ikke noget træning i dag. Men som sagt, bare lige så I ved det, vi siger det nok mange gange i løbet af dagen. Tidligt i seng i dag, for vi skal tidligt op i morgen, så vi kan lave nogle prøver. Tidligt på dagen, inden det bliver rigtig varmt, holder vi pause midt på dagen, hvor det er varmest. Vi skal nå at have en middagslur, så skal vi træne igen i morgen aften og lave en generalprøve på venue, så vi er klar til mandag, ikke? Vi har lagt mærke til, at så sidder ret i den forkerte side af bussen. Og det er jo lige meget. Men det betyder, at når I går over gaden hernede, så kommer bilerne fra den anden side, I regner med. Så prøv at minde hinanden om det der hele tiden. Og så 4. Ej, det er varmt. Ja, det er så varmt. Jeg er så glad for, at jeg har taget en vifte med, og jeg har shorts på indenunder, fordi jeg hader så meget af solen. Ved I, hvad man sætter frem, når man har det varmt? Klar. Ja, det er rart. Okay, så nu er der sådan cirka 3 minutter, tror jeg, til at vi er på hotellet. Og så skal vi frokost, og så skal vi bade. Ej, det er dejligt, hva'? Ja, meget varmt. Men det er lækkert. Ej, det er godt nok dejligt. Oj, så meget på. Yes. Det er dejligt. Hvad skal vi nu lave? Jamen, nu er vi lige kommet, og så er vi i gang med at bære vores ting ind, og så skal vi have frokost. Jeg kan ikke køre den her kuffert, det er faktisk ikke engang sjovt. Den er virkelig tung. Det er fordi, jeg har vendt hjulet. Nej, det har jeg ikke, Frederik. Det kan ikke køre. Jo, kan. Se, så vi kan det. Ej, Kajsa. Det var ikke sjovt. Prøv at kigge op. Yes, correct. Okay, so all the rooms are ready except one. Om lidt så får alle deres, så får I lige at vide, hvem I skal sove med. Så får I
nogle kort, som I kan bruge til døren. Det hvide kort er til at låse jer ind og ud af døren med, og det er også det, I skal sætte i den her holder, som gør, at I har strøm på værelset. Når I har fået jeres kort nu, så går I op med jeres ting, og så går I ned og spiser frokost med det samme. Den lukker normalt 2:30 frokosten. Vi kommer til at sige, at I spiser klokken 1, men i dag der har de lige holdt den åben. Så gå hurtigt op med jeres ting, og så kom ned og spis med det samme. Alle skal bo på 4. sal. Okay? Så alle jeres værelsesnummer starter med 4, fordi I skal bo på 4. Vi starter med, hvad står der her? Storm. Du skal bo sammen med Felix og Jens Peter. Og I går op, og så går I til frokost bagefter. Så tager vi Clara, Emilie Bus og Alberte. Okay, så vi har lige hurtigt fået vores værelse, og jeg skal bruge som Andrea. Så nu skal vi op og finde vores værelse, men der er rimelig lang tid. Okay, 4. Ja. Nu er vi egentlig ved til, når vi skal op og finde vores værelse. Og vi glæder os. Vi skal op og finde vores værelse nu. Yay! Så det skal vi finde nu. Nej. Jo. Men, nej. hvad? 419, 418, 417, Går det ikke op? 14, 12. Det er her. Okay. Okay, klar. Okay, vi har lige fået vores værelsesnummer og vores roommates, og jeg skal sove med Sif, yes, og Lærke, yes. Og nu venter vi på elevatoren kommer ned, så vi faktisk kan komme op på vores værelse. Der er ikke særlig meget plads her. Nej, der er godt nok. Jeg tror, så hvis der er nogen, man skal lægge den her både morgen og aften. Yes. Se, så kan man gøre det her. Sådan der. Room tour. Okay, så vi har vores skab med vores sko. Og her har vi badeværelse. Der er badekar. Okay, bader. Det er da rigtig luksus. Så en gammel en. Nej. Virker den? Vent. Nej, lad være. Og så herinde, der har vi vores 3 senge. Og så har vi spejl og nogle spejl. This is Sif's seng. Det er min seng. This is my bed. og det er Lærkes. Prøv at se. Skal vi lige se, hvad godterier der er derinde? 3 smeltet chokoladebar. Smeltet chokolade og noget Reese's. Det ved jeg ikke, hvad. Ja, det er kløcreme. Kløcreme. Vi går videre. En taske. Så har vi jo en flot terrasse. Ja, og det er nogen. Hvorfor har vi hvide dutter på hende? Jamen, ja, det ved jeg ikke. Og så har vi sgu det lækre udsigt til poolen. Wow. Og så kan man kigge. Se, vi kan se her. Og så klipper det bare mega flot. Ja. Og det er så varmt. Så det var vores roomtur. Hej Mikkel. Hvad laver jeg der? Spiser mad. Det ser delt godt ud, det der. Ja. Smager det, som det ser ud? Godt. Klasse. Fantastisk. Vi er i poolen og bader, og det er mega rart. Har det lige været, jeg har brug for? Ja, der er så varmt. Okay, så vi er lige kommet op efter at have badet, og vi har lige skiftet tøj, og vi er egentlig bare sådan, vi er i gang med at sådan, gøre vores værelse sådan klar. Jeg er lige gået udenfor og prøvet at se, hvor en smuk udsigt der er. Wow, og så kom... Wow. Jeg skal til at tørre mit hår. Lige nu, der er vi i staben ved at gå hen til det venue, hvor vi nu skal være. Det vil sige det sted, hvor vi skal optræde her de næste par dage i Limassol. Og jeg kan se, at herinde, der hænger der faktisk en plakat med Flying Superkids. Så det bliver mega fedt lige at se, hvordan det ser ud her. Hvad er det der her? Det er der samme Flying Superkids i Limassol. Wow! Det her er simpelthen stedet, hvor vi skal optræde de næste par dage her i Limassol. Det bliver mega fedt.
Der er tilløb til os. Der er blevet bygget tilløb til os. Det er scenen. Og lige her bag mig, det er her, hvor alle forhåbentlig, der kommer rigtig, rigtig mange mennesker og ser Flying Superkids her på Cypern. Det er ret stort. Det er større, end jeg lige havde forventet. Og alt vores udstyr, det er kommet lige derom bag os. Og det er bare mega fedt. Så ja, det bliver spændende at se. Nu skal vi ud og træne i morgen og lave nogle opstillinger og noget. Så det bliver mega fedt. Hej og velkommen til vores roomtur. Så vi kommer ind her, og så har vi lige et skab, hvor vi lige har alle de ting, der ikke så gerne skal ses. Ja, så det lukker vi igen. Så har vi vores lille bitte badeværelse her, hvor man kommer ind, og så er der en lille håndvask og toiletpapir og et toilet og en bruser med et badekar. Ja, det er meget uden. Men så hvis vi går ud herfra, kommer vi ind til det store rum, som er vores seng. Der er sådan cirka en dobbeltseng, og så er der her, hvor vi har vores sko. Hernede. Så er der et bord med noget te og noget kaffe, men det så drikker vi ikke så meget af. Så har vi sådan lidt sengebord, sådan noget af vores opbevaring her, og noget slik. Så har vi sådan et mini køleskab, som vi godt nok ikke lige bruger så meget, men ja, det er meget godt at have. Så har vi det her fjernsyn, som vi ikke helt ved, hvordan man styrer nu, fordi vi kom i dag. Og så hvis man går udenfor her, så har vi den her lækre altan her, hvor man bare kan se lige ud til vandet. Og kan man også se lige hen i den der kæmpe flotte kran, eller hvad det hedder. Og så hvis du kigger ned her, så er der en meget flot parkeringsplads. Og der har nogle meget flotte biler. Så her har vi noget af vores badetøj, der tørrer, og et lille bord til, hvis vi skal se udenfor en aften. Og det var egentlig bare vores roomtur. Okay, nu laver vi spring med os. 3, 2, 1. Jeg laver en meget smuk koldbølge. Oh my god! Det var meget smukt. Okay, nu skal I lige rate mig Sifs slikblanding, og så skal I lige sige, hvem der er bedst. Men jeg har næsten spist alt det gode, så det tæller ikke rigtigt. Det her, det er min også. Sifs. Den er virkelig god. Okay, nu synes jeg lige, der er sukker på kameraet. Skriv i kommentaren, hvilken en der er bedst. Yes. Ja, skriv. Sif eller Nora? 1 eller 2. Jeg vandt. Så siger jeg. Så må vi se, om der kommer på andenpladsen. Sådan her. Færdig. Det var Lærke. Andenplads. Taber Nora. Hvilken farve er Lærke? Blå. Var det blå? Den taber. Nej, ikke blå, ikke blå, ikke blå, ikke blå. Hun har sagt blå. Der kommer Nora spring over. Og Nora. Det var simpelthen Nora, der kom på tredjepladsen. Kort jeg havde. Sif, der tabte. Man skal aldrig gemme sine kort. Man skal lige se, jeg har set der. Se lige mig, Nora. 14. 15. Så. Nora. 15 til Nora. Nora, hvad er der sket? Okay, det er ikke mig. Hun har spillet chokolade i sin seng, hun ikke engang har ligget i nu rigtigt. Øj, hvor lækkert, hva'? Og her ligger hende 15 stak Uno. Og vi har lige fundet den her mini legeplads, og nu skal vi tage ind og prøve nogle af dens ting. Okay, så det første vi skal prøve er først rutsjebane. Jeg tror den er lidt vandet, men det går nok. Den var meget kedelig. Så er der den her ko her, vi lige kan prøve her. Den er også lidt kedelig. Den går meget langsomt. Virkelig langsomt. Jeg kan næsten ikke engang komme ned af den. Okay, den vil jeg nok rate 1 ud af 10. Okay, nu løber den væk. Hvad skal vi kalde katten? Noget med orange. Så vi kalder den Karen. Kom, Karen.
Ja, jeg er lidt dårlig til det kan jeg godt mærke. Jeg er ikke lige den store kattenørd, kan jeg godt mærke her. Nogle gode forskoler med og en salat med agurk. Hvad så? Hvad har I lavet i dag? Vi har fløjet, og så har vi kørt bil, og så har vi været i poolen. Og så har vi fundet unisæt. Og jeg har spist chokolade i min seng. Det var hurtigt. Ja. Jamen, det var chokolade, der var tørret færdig. Og så lige pludselig så lå jeg bare om på en masse chokolade. Men heldigvis var det under min pude. Ingrid, hvad er det, vi får til aftensmad i dag? Altså, vi får lidt af hvert, fordi det er buffet. Men jeg får forårsruller og pasta med kødsovs. Jeg har fået pasta med kødsovs og nogle pomfritter. Sådan her har jeg fået noget pasta med kødsovs, så har jeg fået noget sådan en forårsrulle, som var lidt stærk. Så har jeg fået en citron, eller en citron. Og så nu skal jeg spise en citron. Men det er ikke hvilken som helst citron. Det er ikke hypervand. Og der er noget peber på, og så skal der også noget salt. Salt kan man aldrig få lidt af. Så spiser jeg det. No reaction. Så mig, så skal vi lave testes på den her brownie-ting, tror jeg. Okay, 3. Hvad giver du den? Jeg synes, den er lidt tør, men jeg vil give den en 5'er. Jeg vil give den sådan en 4,5. Så jeg har taget den her gelé-ting, og jeg mener faktisk, det er gelé. Og den skal jeg prøve at smage på nu. Ej, Andrea. Ej, det er ægte gelé jo. Prøv, det smager fedt. Ej, det er faktisk okay. Ej, det er okay. Orientering omkring dagen i morgen, så alle lige er skudt ind. Der er cirka et kvarters gang. Vi kommer til at skulle gå frem og tilbage til den her venue, fordi det er nemmere for os at styre, hvornår skal vi afsted og så videre. Det er vanvittigt fedt derovre, men det er også rigtig varmt. Så derfor så kommer vi til at gå op i morgen kl. 6:15, men vi springer først på den sene tid. Så holder vi noget pause hen over dagen, hvor det er varmest. Så skal vi have middagslur. Og så skal vi træne om aftenen og lave generalprøver. Det bliver sent, så det bliver en rimelig lang middagslur og en rimelig sen middagslur i morgen. Okay, kunne I huske, hvordan jeg havde spildt chokolade i min seng? Prøv lige at se her. Mit ben, det er blødt. Men ja, nu har vi sat plaster på. Fordi nu er der både blod på og chokolade på. Øj, den... Hvad er det her? Ja, har I også Det der, må jeg se den? Nej, jeg vil den til sko. Hvad? Sushi. Hvad er det her? Ej, jeg troede, det skulle være vand. Vi skal også have vand. Det var godt, for jeg står klar. Hvor meget vand skal vi have? Vi skal have 2 flasker. Men hvad? Vi er 3 på værelset. Jamen, så deler man og fylder det over i de små flasker og drikkedunke. For det her er kæmpe store flasker. Tillykke og tak for i aften. Ja, hun har sit eget værelse. Du har dit helt eget værelse. Nej. Tillykke. Du får også 2 til dit helt eget værelse. Du kommer til at tisse så meget, fordi du har dit helt eget vandbad. Vær så god, og tak for i aften. Kom. Lille, du skal også 2. Velkommen til vandcentralen. Okay, status er lige nu, at vi skal sove om sådan 25 minutter. Så jeg skal lige finde min tandbørste. Jeg sad vitterligt og ledte efter min tandpasta. Og så ligger den her i. Så er vi klar til at børste tænder. Jeg har en lille tandbørste. Det er rigtigt. Okay, ved du hvad? Jeg hælder ikke op på dig så. Bum! Jeg synes, det er vildt besværligt, men ikke kan drikke vandet fra håndvasken. Jeg forstår ikke, hvordan folk bare det synes jeg. Man bruger næsten alle sine penge på at købe vand. Den tandbørste har jeg også. Jeg har lige snuppet en ny. Så nu er vi lige blevet færdige med at børste tænder, og ja, det har bare været en rigtig god dag, og vi skal til at sove, fordi klokken er 21:21.
Så vi skal sove om 9 minutter. Og det har været en virkelig god, men lang dag. Fordi vi stod jo op klokken 3, og vi skal i seng 6:30, så vi kan være udvillige til morgen, hvor vi skal op klokken 6:15, fordi vi skal lave prøver, hvor det ikke er så varmt. Så nu vil vi få sovet rigtig meget. Så vi vil bare sige godnat, og vi glæder os sygt meget til i morgen. Hej!